Hvem melder sig frivilligt til at sige noget? Give en status? Frygtdreng der puffer. Se, hvad status? Okay, mig og Kim, vi scorer en norsk banat. Skulle du ikke noget til blod? Nej, tak. Jeg ser, der fik jeg den her. Wow. Nå, vi er på vej til Berlin. Ja, ham der. Ja, han skulle egentlig ikke have været med. Men han løb sgu fri for hjemme, så det... Hallo? Det var jo egentlig meningen, at vi skulle Hvor er du dum, Kroner, mand? Det siger du ikke. Men som sagt, som Gustav indtager, Jeg sagde jo bestået. han der skulle slå. Tak for i dag. Vi skal navne rundt. Pretty boy Mikkel. Wenn ich auf hohen Bergen stehe, wird mir ums Herz so wohl. Ich schau ins tiefe Tal hinab ins schöne Land Tirol. Ich sehe die weißen Nebel ziehen, die Sonne scheint ins Gwent. Tiroler Land, mein Heimatland, ich lieb dich ohne Ende. Ja, ikke nu faktisk. Hvornår er vi der? 2 minutter eller sådan noget, tror jeg. Skal Martin holde til kæft? Martin, hold kæft. Jonas, er mest så sur. Kan du så ikke fortælle om, hvilken kirke det er, vi ser lige foran dig? Vi ser en kirke, som ligner, at den er blevet spredt op indenfra, så ved den er. Vi er en dame, mens man mens. Og der er Jonas, han. Jens, smøg der er længere end din ansigt, mand. Vi må ikke ryge nu, Det er sgu da 5. Jeg så lige. Hvor er der labor? Hytten. Vi lukker lige efter Gustav her. Hytten. Det er helt fint. Giver en fejl. Har det fantastisk med dem, jeg holder fast i. Det ser lidt muggent ud, men bad, toilet, vask, toiletpapir. Og så en lille stang til kigen. Hvem er det, der allerede har indvidet? Hvem har pisset uden at trække ud? Nå, vi fortsætter. Så er der køkken alrum. Stue, soveværelse, det hele. Har en corner. Med hans booster. Gustav seng heroppe. Perfekt. Hvis der kommer en hjemløs, eller hvis vi skal have en dame med hjem, så er det deroppe. Kigens seng. Farlig mand. Hjeltes seng. Og Nords seng. Er det, Vi skal se den sidste detalje herovre. Der er så lige lidt ro der. Men er det syvfibrene? Er det snitterne? der ruller vi. Efter 8 snitter. Så er der Shit, mand. Godt set. rigtig god udsigt. Synes jeg, I skal se. Hvor kraftedeme ikke kan tabe det lort. Så kører vi. Og i anledning af vores flotte roomtur, så der skal vi selvfølgelig have housewarming. Vi er på skoletur, så vi kan desværre Nej, der er åbnet. Det er lidt ærgerligt. Så der er desværre ikke procenter i det grønne. Jeg er lidt ude for fællesskabet. Der er ikke procenter i det grønne. Skål, boys! Ja, klik. Så bunder I. Ja, tak, Bobby. Desværre er der ikke grønne i det. Bro, hvor fuck er der? Første aften i Berlineren. Jeg kan ikke se, om jeg kan se noget. Kan man se os, Corner? Kan du lige hoppe på den anden side? Første aften i Berlineren. Ja, vi skal over have en... Stoppede den ikke? Vi skal over have en stor fed døner i kæften. Og folk kigger. Og folk kigger, men de fatter ikke skid. Bøse? Nå, okay. 6 euro. Gustav er bange. Det er okay. Der er små nosser. Vi tager meget lidt, før vi har forstået. Der er højt. Jeg føler, det er sådan en landje, det her, bror. Ej, du var sammen med Gustav. Der er mange. Og det er sgu da ikke et skid Alexanders Plads. Jo. Der er sgu da ikke noget teletårn. Det er sgu da der, det plejer at være. Og deroppe. Nej, det er det ikke. Ja, hvor er den kebab der? Jeg kan ikke se det. Er det ikke den der? Jo. Ja, det er godt. Altså, jeg regner ikke med, at du har prøvet den før. Altså, i hvert fald døner. Der står mit navn på den, tror jeg. Hvor meget koster det? Jamen, jeg kan ikke tysk. Egne døner, du...
mit alles. Jeg har fået en døtte. Tager den underarm, hvad vi skal lige. Tager den underarm. Ja, underarmen sgu da. Ja, og der var taste test, og han vil have review inden vi smager den, så det tegner lort. Monsterfed der. Brødet er fucking kold. Nej, stop det der. Ikke for at kaste drømme. Vi sætter noget derovre. Men indholdet er faktisk ret frøde. Brødet er bare koldt. Kom nu, Jelle. Så bare halvdelen sølvpapir med. Prøv at se, det er synes dansk stolthed. Chokoladefondue-sæt. Ja. Botthorn. Ich seh die weißen Nebel ziehen, die Sonne scheint ins Gewänd. Du kender udvejen. Hej. Tag det roligt. Det er jo bare mig. Op med dig, de mand. Lægger der puff i. Lidt puff til mor mig. Morgenpuff. Ja, det er det første. Og vingummibamser. Det er rationerne for i nat. Det er smøger. Det er snus. Og det er fucking vingummibamser. Kian! Hello and welcome. Update. Today is first day of Berlin. Today we are going... Fuck mig, man. Okay, hvad siger vi? Jeg ved ikke, om fuck det var, vi skulle i dag. Det var sådan noget fængsel eller hvad nu? Er du slet ikke til fængslet? Det bliver fuldstændig vanvittigt. Men skal vi ikke også til et museum bagefter? Vi skal bare i fængslet. Vi skal bare i fængslet. Vi kommer for at... Vi skal mukkes inde. Vi skal mukkes inde. Vi er klar til Ja, for helvede. Ja, lommetyve eller hvad? Fucking mange lommetyve. Og jeg er fucking en af dem. Ja, og Noah han gad ikke gøre noget ved det. Nej, no way. Vi så synes lommetyve, og vi så mand. Ja, sig dog for helvede, han har fået stået sin lort. Hvad rykker vi? Og der er gratis dressing. Så skal du lige Vi ruller på burgerbarbe. Og vi ruller. Vi skal have burger. Ah, så er der en lille kylling derovre. Ja, lidt kylling. Og ham der, han er fucking dum ham der, hvad hedder han? Hvad hedder det? Tjener han? Er han tjener? Ja. Waiter. Yes. Han er meget sød. Så Mads han skal have en øl. Der står bare noget 07, og man er ligeglad. Det er fint. Ja, det er alkoholfri. Altså lige... Nøj. Han tager bare lige lortet. En handhund, hva'? Hvad siger I om typer, der bestiller uden tomat? Skal de hænges? Ja, de skal hænges. Efter en hård slid. Med bustur. Hvad skal vi, Vært? Vi skal til Alltag eller sådan noget. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Men vi skal ned og kigge på, hvordan dagligdagen er i Berlin. Prøv at se her. Men er vi ikke i dagligdagen lige nu? Hvorfor skal vi så se det? Det er faktisk ikke god. Kan du lige tage kameraet lidt væk, så jeg lige kan lave... det er fint nok her. Okay. Det er godt. Det er fordi, vi skal have alt muligt vildt. TV6. TV6 og sådan noget. TV6, hvad er det for Jeg ved ikke engang, hvad vi skal have lyttet ikke lov. Du må godt gå lidt hurtigere. Jep. Ja, stop det der. For helvede. Skal vi Nu er vi på vej op. Vi er nede ad en trappe. Film ned på mig. Nå, på dig? Ja. Er det spændende noget? Ja, jeg forstår ikke, hvad du siger. Hvad ser vi? Det er på tysk. Og så er det lige meget jo.
Så kom. Fuck, jeg dør. Fuck, det er meget. Og det går lige næsen. Giv mig det fucking chili. Nej, ikke chili. Sushi. Hvor er det velfortjent. Nom. Helt værd. Var det helt værd? 100%. 100%. Ja, jeg synes, det var en god deal også.